Coaching beskæftiger du dig også med, og det er det her med at få potentialer frem i folk. Altså, jeg har meget respekt for det her, men når man skal finde potentialer i folk, finder man så noget, de ved, de har, eller som de ikke ved, de har? Typisk så går man jo ind og finder noget, de ikke er bevidste om, de har. Og det, jeg synes, der er fedt ved coachingbegrebet, det er, at vi tager 100% udgangspunkt i klienten. Og coachen et eller andet sted bare stiller de rigtige spørgsmål. Og et eller andet sted handler det om at få folks barrierer ned, deres egen begrænsede overbevisninger, der gør, at de tror, at de ikke kan. Og finder frem til nogle steder i livet, hvor de allerede har gjort det. Og gør dem opmærksom på, at du kan jo allerede. Så hvad er det, der gør, at du vælger ikke at gøre det? Så hvad er det, man kan bruge coaching til? Er det at komme bedre frem i erhvervslivet, eller er det også personligt? Ja, altså? Også personligt. Altså, det er stort set på alle aspekter af livet. Jeg kan ikke komme i tanke om, hvor det ikke skulle være. Det er sport, det er kærlighed, altså parforhold. Jamen, det er job. Det er det hele. Det er det hele. Men når det så er sagt, så er der jo en kæmpe sammenhæng i det her livshjulet, som vi også bruger inde i coachingverdenen. At når du begynder at få en bedre relation til mennesker på dit arbejde, så vil det også afspejle sig i dit sportsliv, i sportsklubben og hjemme på hjemmefronten. Så der er en sammenhæng. Det hænger sammen. Altså. Det hele hænger jo sammen. Ja. Altså, kan du give et eksempel på, hvad du gør til sådan en coaching-session her, altså hvor man skal prøve at lære at udvikle sig selv? Hvad fortæller du folk til at starte med, når de kommer hos dig? Jamen, det jeg vil starte med at finde frem til, det er, hvad er egentlig vigtigt for dem? Og tag livshjulet, som er en teknik, det kan man finde inden Google det, og så finder man livshjulet. Og så få dem til at udfylde det og finde ud af, bomber det her hjul her, og finde ud af, hvor er det største hak ind i hjulet? Er det på jobbet, eller er det på hjemmefronten, eller hvor er det henne? Og så tage fat i den og få den løftet op på det samme niveau som de andre aspekter i livet. Fordi hjul kører bedst, hvis det er helt rundt, ikke? Og så er det der, vi sætter ind. Men nogen ved jo allerede, inden de kommer, jamen jeg skal coaches på min virksomhed. Fint, så er det vi tager udgangspunkt i. Jeg vil altid lige tjekke, om det nu også er der. Ja, man kan være påvirket noget andet i sit liv, som gør, at man ikke fungerer så godt på sit arbejde, for eksempel. Det kan sagtens være noget hjemmefra. Altså fra det private. Og der tester jeg jo lige, og det gør alle coaches. Det er simpelthen en generel ting, man lærer, når man tager coaching. Men bliver folk så ikke overrasket over, at du lige pludselig går ind og bliver privat, når man egentlig kommer i professionelt øje med, så må sige? Det ved jeg sgu ikke. Altså, de finder jo ret hurtigt ud af, at jamen, det er der, den ligger. Men at de igen prøvede at forsere det, og så sige, fordi de ikke vil kigge på det. Det er jo typisk det, vi ikke vil. Det vi ikke vil kigge på, vi er ikke altid bevidste på, at vi ikke vil kigge på. Så nogen udefra skal jo komme et eller andet sted, og så sige, duk, kunne det være herover, vi skulle kigge på det? Og fair nok, jeg synes, ligger en stor respekt i for mig at teste, om det nu er det rigtige, vi har fat i. For jeg kunne da godt bare starte en session op og begynde at køre derud af på virksomhed. Men hvad fanden hjælper det? Undskyld, jeg siger det. Hvis det grundlæggende problem ligger hjemme i forholdet til kæresten, eller til moren, eller faren, eller et eller andet, så er det altså det, vi skal have fat i. Der skal kigges hele vejen rundt. Jamen, fordi så... det er ikke nødvendigvis, men det kan være et enkelt sted, hvor blokeringen ligger på alle aspekter i livet. Tro mig, sådan har det været for mig. Vores tid er gået. Det har været meget, meget lærerigt at tale med dig, synes jeg. Jeg tror faktisk, at det jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå hjem, og så vil jeg bruge 5 minutter på og bare sidde og lukke øjnene og se, hvad der kommer. For det har jeg faktisk fået helt lyst til efter den her snak, i stedet for selv at sidde og finde på alt muligt. Så jeg vil sige tusind tak, fordi du kom. Ja, men tusind tak, Martin.